Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg Sebastian med og Jonathan med. Og i den her video så skal vi blandt andet brænde de her fake Yeezys. Fake. Og vi skal smadre to telefoner, en iPhone 4 og en iPod. Så ja, så tænker jeg bare, hvad vi vil gøre. Nu vil vi så bare smadre iPod'en først, så det gør vi. Vi har sådan en hammer, så. Ej. Og se, den er bare smadret her. Den er fuldstændig rigt. Og så er der sådan en bule her. Smadret. Prøv at se, så smadrer vi den. Skær den røg af. Så er bare og røv den af. Den her. Ah, den er hård. Den skær den røg af. Nu vil vi så smadre iPhone 4'erne. Og så... Skete der noget? Nej, bare gør det igen. What? En anden side. Oh, shit! Nu brænder vi Jesus. Det er fake Jesus. Hvem er bagenden? Ja, hvem er bagenden? Altså, ser du? Rip, der er ikke Jesus. Wow, nu brænder det. De brænder. Prøv at se. Jeg ser ind i skoen. Det brænder. Shit, det brænder meget. Brænder meget. Man kan slet ikke se skoen mere. Man kan kun lige se det der. De er mega brændende. Okay, skal jeg lige prøve? Se. Jeg prøver lige at vende. Skoen er mega brændende. Det er ikke Jesus, så. Rip dem, mand. Rip. Det var alt for den her video. Hvis du nød den, må du meget gerne give det en like. Og husk at subscribe. Vi ses i næste video. Hej hej.